Det perfekte menneske skal spise og drikke. Vi vil se et måltid. Vinen står fornemt i glasset. Over på tallerkenen. Dejlig fisk med ris, løg, citron og grøntsovs. Dertil en flaske chablis. Hvordan spiser det perfekte menneske? Fisken er smuk at se på et bord. Den fortjener at ligge på sølv. Værsgo, der er serveret. Nu skal denne mad, stykke for stykke, ind i munden. Den smager godt, og den har en god konsistens. Velbekomme. Hvorfor er lykken så lunefuld? Hvorfor er glæden så kort? Hvorfor gik du frem? Hvorfor gik du bort?